Hej, vi vil lige hurtigt gennemgå, hvad det er for nogle muligheder, du har på det her skærmbillede her. Det her det er oversigten over de produkter, som vi har tilknyttet vores lager, og hvor vi selvfølgelig kan se, hvor meget vi har på lager, hvor meget vi har i ordre, i indkøb osv. af den. Heroppe foroven har vi nogle knapper, der siger søg produkt eller opret et nyt produkt. Hvis du gerne vil vide noget mere om de to, så prøv at trykke på dem, og så er der en video derinde på dem, hvor du kan se, hvordan det foregår derinde. Her har vi mulighed for at importere vores produkter. For at vi kan importere produkter, så kræver det, at vi har en integration sat op til et eksternt system. Det kan være en webshop, eller det kan være din economic-konto, eller noget andet. Og vores mantra er ligesom, at jamen, du skal kun oprette et produkt et sted, og hvis du opretter det over i din webshop, så behøver du selvfølgelig ikke oprette det hen ved os. Også så henter vi det direkte over for din webshop af. Her har du mulighed for at eksportere alle de data, du har her på skærmen ud i et regneark, sådan så du kan sidde og lege med dem på forskellige måder. Så det er bare at trykke på dem, så kan du så se, så bliver der downloadet en CSV-fil til din computer. Herover der har vi mulighed for at vælge, hvilket lager det er, vi gerne vil se. Og lige nu der står den på alle lager, men vi kan også gå ind og se, hvad beholdningen eller hvad tallene er for en af de underliggende lager. For at den her knap her, den skal være tilgængelig, så kræver det, at du har oprettet mere end et lager. Hvis du kun har dit interne lager, så vil der ikke være nogen knap her op til dig. Men vi sætter den lige på alle lager, så vi har et komplet overblik. Så har vi selvfølgelig nogle varenummer her, og vi kan se, hvad for et produkt det er, og vi kan se på lageret har vi 26 stykker til rådighed. Det har vi ud fra, at vi egentlig har 32 på lager, men vi har 6 i ordre. Og det giver sådan til rådighed på 26 styk. Det her til rådighedsbeløb her, det kan vi selvfølgelig uploade til din webshop, sådan så du hele tiden ude på webshoppen kan se, hvor meget har du tilgængeligt til at kunne sælge til dine kunder. Hvis du klikker en af produkterne af herude, så har du mulighed for at printe en produktlabel til den. Den ser i det her tilfælde her sådan her ud. Det er så en produktlabel, du kan printe ud og sætte på din produkt, sådan til når du render rundt ude på lageret med din håndscanner, så har du mulighed for at scanne og se, at det er de rigtige produkter. Det her label setup her, det har du mulighed for at ændre ind under indstillinger, sådan til det passer med netop de labels, du har i din labelprinter. Og ønsker vi at gå ind og se en af produkterne, så er det bare at klikke på blyanten ud for den, og så kommer vi så direkte ind på produktet. Hernede i bunden her, der kan vi så se, at vi er på side 1 af 1. Vi har kun 10 produkter tilgængelige. Hvis det var sådan, at der havde været mere end 10 produkter, så havde du selvfølgelig kunne se det hernede, og så havde du kunne bladre mellem de forskellige sider.